Chubby Bunny. Og Marie kiks bagefter. Yes. Så vi starter bare. Jeg starter. Chubby Bunny. Vi skal lige have en point. Hver gang man tager en, så ligger man ned på sin tallerken med Marie kiks. Chubby Bunny. Vent, vi skal lige have nogle point. Chubby Bunny. Jeg snikker på den i munden. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Ja, tak selv. Chubby Bunny. Okay, så laver 3. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Fy for satan. Og jeg glemte at tage en, jeg kunne lave flere mammut. Nå, I har lavet 5 minutter. Vi skal se, hvor lang tid han kan blive ved. Ja, okay, den kan man godt høre, den der. Jeg skal nok fikse din kiks. Ej, du holder med her. Ja, okay. Jeg har lagt det ind i til dig, din kodord. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jeg kunne have 4, du har 5. Nej, det var fandme ringen, den der var ude. Det er en dejlig snack. Ja, jeg kan godt. Snack! Okay, Magnus, hvor mange har du? Du har 8. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, så får du 2 til, så har du 10. Mikkel, du skal have 5 til, fordi du 5. Jeg havde kun 5 point. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jamen, Magnus, Der er 9 her, der er 9 her. Nå, det er meget. Lige whatever. 8. han fik 9 point, jeg fik 5, og han fik 4, så første, anden, sidste. Så det er Jeg var faktisk... første konkurrence. Ja, Første, anden, tredje. så det er faktisk første gang. Okay, nu har vi alle sammen 10. Nu er det hvem, der kan spise 10. Først. Først. Og det vil blive alligevel rimelig tørre efter noget tid. 3, 2, 1, go. Fuck, der er dårligt det her. Hvor blev det lort? Fuck, hvis man går her, kun taget halvanden. Fy for helvede. Det må man godt, det er bare mere plads i munden. En fejl. Mikkel Åner. Han har 6. Fire tilbage. Hvad skal være? Hvad er det her? Hvorfor gør du? Det er klart. Så kan du have en gang. Jeg går ud og pylper bagefter. Lækkert. Først skal man ved at kaste op i skuffen, så vi kan komme ned og blive tør. Det er selvfølgelig. Marco 2. Marco 4. Marco 5. Okay,
dårligt. Vi har ikke vant til at spille kiks i dag, men... Både også spille. Hurra! 3. 0. Jeg har haft en runde tilbage, drenge. Så. You are the champion. Yes! Og mens det bliver færdigt, ikke også? Så boller han lidt. Så tager jeg lige sådan En snakker. Ja, Når jeg er faktisk ud og drikke vand. Men det var helt tørre. Og jeg kunne have bullshit. Fuck, det her bullshit med lort. Ja. Det er tæt. Jamen bliver det? Jeg holder øje, I åbner bare munden, når I er færdige. Og bruger en tid. Ja, det er dig. Ja. Det skal med. Nå. Lad os så se. Jeg er færdig med. Mikkel er munden fuld. Er han færdig? Den er lige løs. Det var meget bedre. Er du færdig? Åbn munden, er I færdig? Ja. Og jeg er færdig. Ja. Fuck, det skal komme så noget fedt. Men det blev 1. Taberen, han skal have et Harry Potter. Sidder lige her og entertainer. Men er? Hvad er så nye? Ja, det er klart. Gå lige tilbage. Nej. Fuck, det var noget bullshit. Hvad? Jeg vandt. Du vandt skumphus, jeg vandt det andet. Ja, nemlig, så skifter det klart. Nej, Magnus. Jo. Og taberen, han skal have et, hvad hedder Harry Potter. Hvad fuck med? Prøv lige Harry Potter. Nej, det er fandme. Men hvorfor sker det? Magnus, mig og Mikkel kom op på anden, du kom på første. Kom her. Stig, saks. Jamen, vi Kom alle reglerne, kom her. Det er bare mere held og forstand. Kom her. Står du lige, ikke også? Lad os gå. Kom nu her, Mikkel. Kan du lige fortælle os? Jeg er dårlig til at viske, mand. Kom. Ja. Vi sagde noget. Stig, saks, papir mellem jer to. Nej, hallo, jeg har lavet. Ja. Hvad har jeg lavet? Ikke en Ikke noget. Yes. Han spurgte Ikke rigtigt. Ja, jeg siger det. Det er ærligt. Det er ikke sagt noget. Kom ind der på skærmen. Og falde. Sådan, så man kan se jeres hænder. Må man godt lave andet end sten, saks, papir? Nej. Så må rigtig nyt sword. Lidt tilbage, lidt tilbage. Nej, Lidt tilbage. Lidt tilbage. Lidt tilbage. Ninja sword! Lidt tilbage. Nej. Okay, nej, det var det. Hvor du besøger vores hænder, okay? Og det er bare ud af en, ikke? Jo. Ud af 3. Ja. Sten, saks. Nej, er det ikke ud af 3? Er det ud af 3? Ja. Nej, bare Det er bare en. Sten, saks, papir. Sten, saks, papir. Sten, saks, papir. Ja! Og Mikkel vandt. Det var bare mere held end forstand. Så ser vi lige. Nej. Jo. Vi skal se Harry Potter og... Nej, kan vi ikke sige mustache i stedet for? Harry Potter. Harry Potter er sej. Hvor fanden ringer. Så! Hvordan er det at tabe? Hold kæft, du bare... Og så siger vi tak herfra.